Vidste du godt, at der er et eller andet bestemt fly, at hvor du, når du skyder alle vinduerne, så begynder lortet at ryge. Ryge. Hvad siger du, jeg skal gøre? Du skal stille mig på trappen med en pistol, og så skal du slå mig lige i det, at jeg begynder at gå op ad den. Altså når jeg går ind i Titanen. Så slår der ihjel jo. Nej, du skal bare slå mig. Du slår mig altså. Sådan der. Ja, du skal slå mig. Nå, hvordan slår jeg dig med den? Nå, det er når man kigger på den måde. Jeg tror ikke det er bedre, jeg gør. Jeg prøver bare lige en gang. Så det går jeg skal lige have gjort, så jeg kan logge on til. Strangers. Er du klar? Ja. Jeg tror ikke døren den er. Jeg kan ikke gøre det! Vi prøver lige at gøre det omvendt. Jeg vil gerne have lov til at komme ud af den. Lol. Så skal du gå ned bag. Lol. Og så skal du hoppe. Lol, jeg er inde. Er du klar? Ja. GG. Så kom vi sgu endelig ind i Titan. Jeg tror ikke det er så sjovt at være derinde, fordi... Ja, så får vi så min røv i hovedet her. Jeg ligger bare her. Jeg er faldet ud. Det gør du ikke med mig, what? Jeg lander igen. Der er en glædelig velkomst til dig. En glædelig. Ja. Sådan rigtig festagtig. Det er hyggeligt. Nej, så rammer jeg dig fandme ikke. Pas på. Et stykke fly. GG. GG, min. Nej, ikke de der propeller der igen. Hvem bagenden så? Jeg er lige ved at dø, jeg er lige ved at dø, jeg er lige ved at dø, jeg er lige ved at dø. Så skal du ikke gå ind bagved. Jeg kan godt lige vide, hvordan man slår med en pistol. Det ved jeg ikke. Du slog mig. Jeg ved, hvordan man slår på kontroller. Men på det her pisse, så hvordan fuck i helvede gør man så? Jeg prøver lige at gå ind. Og det var en stik, jeg kastede der. What the fuck? Prøv lige at se det. Skal lige have noget andet. Hvis nu vi tager og equipper måske noget ild. Er du klar? Ja. Er du sikker? Ja. Er det 100? Ja. Hvordan var det i går? Det var da i hvert fald ikke sådan der. Det var det ikke, nej. Så du det? Lol. Prøv at gå ind. Jeg tror, jeg kan det nu. Okay, er du ready? Har du fundet ud af, hvordan man slår? Det tror jeg. Du skubbede mig. Du skød også. Du slår ikke på left mouse button. Nå. Jeg går ind i controls og kigger for dig. Øj, nu går det! Helvede, nej. Nej, hvor... Det er på G, du gør det, Mathias. Jeg ved godt, hvad G gør. Pas på, pas på, pas på! Så man kaste granater på med din fuck. Du skal være lidt på, ja, Mathias. Du skal passe på. Ja, der står så 9-0. Og hvad så? 9-0. Hvad gør vi? Vi finder ud af, hvordan man... Skal vi ikke bare ud og flyve i stedet for? Vi skal flyve. Nej, jeg har ikke penge nok. Jeg skal... ikke penge til? En Mallard. Vi skal fandme ud og flyve Mallard. Der er kun plads til en. Ja, men vi skal flyve en hver jo. Ud og slå nogen ned ude på gaden. Ja. Selvom jeg har ikke tænkt mig at flyve Mallard. Jeg tror far, han er lidt sur der. Der er Han blev sur. Jeg tror ikke, han bliver glad i hvert fald. Begejstret, det bliver han i hvert fald ikke. Nej. Der kom din bil. Og så har du fået ringet efter. Lige på snippen. Ja, på snippen. Jeg skal lige over til min helikopter, han har sagt. Jeg tager bare det der fly der. Nej, det gør du ikke. Nå, du ser helikopter. Jeg tager dit lort helikopter der.
Ja, er du klar over, at jeg sagde det forkert? Jeg rettede også mig selv bagefter. Så tager jeg busser. Nej, det gider jeg ikke. Bare gå ud og slå en ned ude på gaden. Det der, det er ikke en bussert. Der holder en over bagved. Jamen, det var bare lige den, du var på vej hen imod, ja. Ja, hold. Okay, jeg har kun $19. Så find en bil på gaden og selv. Den skal bare mega langt væk, det gider jeg ikke. Jeg tager bare den der. Du skal da ikke mega langt væk. Det var helt derovre. Rip. Og det er fucking svært at flyve regnvejr. Nej, nu er der Echo på igen. Echo. Kirke. Der var fandme Mallard. Mallard. Nej, nu skal jeg til at flyve. Jeg hader at flyve. Yep. Lex. Hvordan flyver man så? Basics of how to fly. Hvad? Basics of how to fly med Jonas. Yes, og Matti! Det skills det her, det skills. Du styrter snart med. Hold da fuck kæft. At jeg måske kommer til at være lidt lettere skyld i det. Nu kan jeg ikke finde dig mere. Jeg flyver ind i dig. Jeg kan ikke ramme dig. Det skal flyve sådan en lortefly. Okay, hvis jeg hopper ud, så prøv at se, om du kan ramme mig. Jeg flyver med faldskærm. Jeg flyver med faldskærm. Jeg tror godt, jeg kan ramme dig. Ikke Er du klar? dig, Jeg hopper ud. Flyet. Nå, jeg gik godt nok efter flyet. Skal jeg lige finde dig? Kan jeg redde flyet? Kan jeg redde det? Kan jeg redde det? Nej. Ikke. Hvad med dig? Hvor er du henne? Jeg er her. Der. Det er lidt svært, når det regner. Let's talk about my one-taps. Vi skal fandme bruge teknikken her. Glem det. Glem det. Så kan jeg flyve ind i mig igen. Det kan jeg ikke nå. Nej. Jeg vil lige få skylden for, at du løber ind i min lastbil, men jeg får ikke skylden for, at jeg ødelægger din faldskærm. Ej, det Og nu har jeg ødelagt mine vinger. hashtag dumt. Jeg flyver stadig. Lol. Han vil slås ham, jeg skal ved. Oh my god, Pegasus reclaimer den, mens jeg er oppe i luften. Kom så. Nå, Jeg kræftede mig ikke tage din bil igen, mand. Jonas, hvis du kigger op i luften, kan du finde mig, der er ved at styrte ned. Jeg skal lige smadre ham her. Jeg tror lige, jeg hopper ud. Grund af at... Du kan heller ikke nå at finde mig alligevel, hvis du rent prøvede. Det gør jeg ikke. Når jeg kører ind mod byen igen. Hold lige og vent. Sigt lige op af, så ser jeg, der kommer hen imod mig. Hvor er du hen? Hvor tror du? Meget langt væk fra mig. Nå, derovre. Kan du se mig? Jeg ser det på mappet. Vi skal over til politistation, eller politi... Hvad hedder det? Hvad er den Du her? skal først lige komme hen til mig. Du er ret langt væk. Så kører han til mig. Du er lidt nemmere i at få biler, end jeg har. Hvor er du henne? Kig på mappet, din fucktard. Derhen der er der ikke. Derhen der er der ikke. Glem det. Kappa. Ved du hvad, så kommer jeg da bare herover og skyder dig. Glem det. Det er konsekvensen ved ikke at komme og hente mig. Glem det. Vi får se. Så rage quitter jeg. Så jeg var sådan... Det gør du alligevel så tit. Det gør jeg sgu da ikke. Det kunne I ses. Sidst jeg spillede race med dig, Christian, så rage-quittede du sgu da. Det er kraftigt, fordi det er så svært, det lort, du laver. Det er ikke engang mig, der har lavet det. Nej, det er dig, der hostede det. Væk mig. Jeg tror du var hernede. Jeg tror du var på jorden. Det var oppe i luften.
Bums. Ja. Så spawner jeg og ser det første jeg så ser, det er en... Ja. How not to drive a car. How to not drive a car. Ja, Jonas, skal du have min dævl? Ja. Lægger på jord. Jeg tror lige, jeg kommer til at samle den op selv, det gør jeg. Hvorfor samler jeg den op selv, det gider jeg ikke. Jeg mangler sådan noget ammunition til den, Mathias. Nej, det har jeg. Det har jeg. Det ved jeg. Shit. Det er min bil, den der. Nej, jeg tager bare en feder af. Wow! Jeg skal fandme have noget andet end det lort der. Det er par manden der. Det er en dame. Rip hende damen der. Jeg skal... Det var måske ikke min skyld, at du blev kørt ned der. Jeg skal ikke lige confirm, at det er en mand eller en dame. Det var en mand. Det er lort. Folk de er godt nok ikke særlig glade for at gøre godt i dag. Fed nok værd. De civile, de får da smadret nogle andre civile. Nå, jeg ved, hvad vi skal køre. Vi skal køre væk. Vi skal køre politistriberbil. Ved du hvad, så kan du lige så fint jagte mig i den politistriberbil der. Okay, han tog mit dæk, den fucking nar. Holy shit, jeg nailede næsten driften. Driftede hele vejen ned. Nå, men jeg skal væk herfra, fordi der kommer en spiller, og han virker ikke til at være venlig. Vi skal nok også snart til seng. Jo. Men jeg skal først lige ind og have jet. Okay, så dør jeg. Fuck, den drifter vildt i regnverden her. Og så også på de her veje her. Jeg skød ham i hovedet med et shotgun, det døde han ikke af. Det er bare over spilleren. Nej, det var politistriberne. Og så har han spilleren, der kørte lige røven om og forsvundet. Lol. Easy. Ja, så. Hvor er du på vej hen? Pas. Rip. Nå. Tak fordi I gad at se med alle sammen. Husk at smide et like. Hej!